Okay, her vil jeg vise jer en tutorial på, hvordan man laver en lille hjemmeside. Vi starter med noget simpelt som noget debug ting. For at lige sige noget, så er min mus et sværd. Så det er sagt. Okay, så først så går vi ned. Og så trykker vi på, jeg bruger Dreamweaver. Trykker på den. Laver vi en ny en. Den er heroppe. Så ser vi ny. Tit så skal man bare kalde den for indeks, fordi der skal altså være en indeks i en. Så det kalder vi lige vores CVS. Jeg har allerede en indeks. Det kan vi ikke bruge. Så den sletter vi. Og kalder den nye her indeks. Godt. Så skal vi lave en CSS. Her. Den vil jeg kalde for test, fordi det er en slags test, eller tutorial, hvis du vil kalde det. Så trykker man på gem. Min fejl. Test style så, for en sikkerheds skyld. Godt. Så går vi tilbage til vores indeks, og så går vi herover, og så siger vi test style. Så browser vi den, og så finder vi test style, bruger vi den, og så siger vi OK. Så nu har vi den. Det vi så skal, det er, at jeg skal lære jer, hvordan man bruger en divbox. Inden da, så er der også noget, man må tit gøre. Når man laver noget manage site, så kan man sige ny site og skrive noget her. Find folderen, tryk på den, og så siger godkend. Men det har jeg allerede gjort, fordi jeg er en kok, som altid snyder. Så det har jeg allerede gjort. Men ellers det er vigtigt, fordi den holder alle mapperne sammen, og alle siderne sammen. Det er i hvert fald nemmere at prøve rundt. Nå, nu skal vi lave en divbox. Nu skal vi ind i bodyen. Bodyen der, hvor den viser ting. Så trykker vi her. Og så skriver vi div. Som divbox. Men den skal have en ID. Man kan lave en class, hvis man skal have flere af dem. Men her skal vi kun bruge en af slagsen. En ID kan man kun bruge en gang. Og så kalder vi den for test. Og så skal man altså huske at lukke divboxen. Så inden vi kommer til startningen, så skal vi lige skrive noget i divboxen, tænker jeg på. Så skriver vi, så bruger man p-tagget, hvor man skriver den der hejtal. Og så lukker man det. Og så skriver man, hey du der. Og så lukker man den igen. Og så går vi ind i style. Herinde i style, det var en flaske, der faldt, så kunne jeg det. Ind i style, så var det, at man skal huske, så skal vi i hvert fald style på vores divbox. Det gør man ved, at fordi den har en ID, så skal den have et hashtag. Og så skriver jeg, hvad den hed. Den hed test. Og så laver man sådan en Tuborg-kapsel. Jeg kalder det bare kapsel. Og som altid skal man også bare lukke den. Det gør man ved at lave den modsatte Tuborg-kapsel. Godt. Så kan man lave højden og bredden, for at vi skal lave en kasse. Så vi height. Og det siger vi 100 pixels. Jeg bruger pixels, fordi det er altid gør. Og så skal vi have width. Der bruger jeg også 100 pixels. Og så lukker den med at lave en semikolon. Det skal man også huske på. Så skal vi have en farve på den her. Gør man på background.
color. Og det vil jeg gerne bruge sort. Så jeg laver et hashtag og 000. Ellers kunne man også bare trykke her, hvis man vil. Men jeg kan huske koden for sort, og det er 00. 3 gange 0. Sådan. Så skal vi se, hvordan den ser ud. Det gør man ved at trykke på F12. Man kan sikkert godt se den på en anden, men jeg kan ikke huske, hvor man gør det ved at trykke heroppe på. Jeg bruger F12. Så har vi vores kasse her. Grunden til, at man ikke kan se, hvad jeg har skrevet, fordi den er sort. Så det må vi heller lige ændre. Nu går jeg tilbage til Dreamweaver. Og så skriver vi p-tag. Den skal ikke have et hashtag, fordi det er ikke noget ID. Men vi skal stadig have en kapsel. Så den skal have en farve. Det gør man ved at skrive color. Background color var bare baggrundsfarven for resten. Det glemte jeg. Nu ved I det. Color. Og den skal have hvid. Så vi på color her. Og så finder vi hvid her. Så lukker vi den. Saver. Og så ser vi, hvordan det ser ud. Nu har vi vores tekst. Okay? Men hvad hvis vi gerne vil have boksen rykket til højre? Det gør vi ved, at vi siger, gå op i vores boks igen. Og så siger vi margin. Margin rykker man på til højre af. Eller ikke til højre mere, der rykker man udvendigt. Man kan også bruge noget andet og rykke for indvendigt, men det har jeg ikke lyst til at gøre, for det bliver for indviklet. Man kan bare bruge margin sådan her, og så siger man 100 pixels. 100 pixels. Og så ser vi, hvordan den ser ud. Nu har vi rykket den, men den rykker fra alle sider af. Hvis vi kun skal rykke den til venstre, eller højre for den sags skyld, så er det left. Så rykker den mod højre fra left af. Så man putter 100 pixels imellem vores kasse, men på venstre side. Se hvordan det ser ud nu. Nu er den kun rykket til venstre, som I kan se. Man kan også gøre det p-tag. Margin. Left. Og så siger vi bare 20 pixels. Så man kan lige lave kolon, fordi det er der, den efter kolon, så kan man skrive tallet. Sådan. I kan se forskellen. Nå. Nu er jeg færdig her.